Barok og renæssancen i dansk litteraturhistorie er en 200-årig periode. Den går ca. fra 1500 til 1720. Den starter egentlig med, at munken Luther begynder at skrive sine protester mod kirkemagten i Rom. Han er blevet rigtig godt irriteret over, at det katolske kirkesystem dels forkynder Guds ord på latin, men sørger også fordi, at de rent faktisk tjener ret mange penge på det. På det tidspunkt ejer Roskilde Domkirke cirka en tredjedel af alt sjællandsk jord, og i 1536 bliver det de danske sjællandske bønder en tand for meget. De begynder at lave optøjer, og det medfører rent faktisk indførelsen af reformationen i Danmark. Fra 1538 og frem begynder man at indføre dansk prædiken i de danske kirker. Bibelen bliver oversat fra latin til dansk, og alle skal have ret til en egen personlig relation til Gud og have ret til at opnå Guds nåde andre steder end også i kirkerummet. Lige omkring samme tid, og en af de figurer, der er hjemme i Danmark mindede mest om Luther, der har vi en Poul Helgesen. Han var egentlig oprindeligt svensker, men han skrev på latin Skibykrøniken, som er et værk, der blev gravet ind i en kirkevæg. I dette latinske værk, der deler han sine tanker om sin samtid, og han kritiserer blandt andet kirkemagten også. Han er meget imod den katolske kirke også, selvfølgelig fordi den er så fremmed egentlig for det danske folk. De første skuespil ser dagens lys. Vi har kong Salomons hyldning fra 1584, Samsons fængsel og Kari Niding. Så har vi også præsten og forskeren Anders Sørensen. Han oversætter Gesta Danorum, danernes bedrifter. Og det er i 1575, at man så kan læse Saxos Gesta Danorum på dansk. Han er også med til at udgive 100-visebogen, og det er cirka små 20 år senere. Barokken opstår i midten af 1500-tallet, og det er her, hvor man i de danske kirker kan finde levn i form af kranieafbildninger og timeglas. For i denne her periode, kort tid efter reformationen, der vil man godt gøre folk opmærksom på, at livets gang på jorden faktisk er en kort frist, i hvert fald en afgrænset periode, og man må sørge for at gøre det godt. Det kunne godt betale sig at huske på Gud i det høje, mens man levede det jordiske liv. For et hvert liv var berammet, og for enden lå døden. Barokken slår igennem rent æstetisk. Vi har så også Ole Worm, der skriver Monumenta Danica, som egentlig er en rigtig flot geologisk videnskabelig afhandling, delvis også kulturelt geografisk afhandling, hvor i blandt andet han skriver om runeindskrifter og de forskellige runesten, der står omkring i landet. Senere hen bliver Ole Worm Københavns Universitets rektor, og hans store samlinger bliver grundlag for et stort museum, han åbner. Og den dag i dag kan man på Geologisk Museum faktisk se nogle af Ole Worms stensamlinger. Præsten Thomas Kingo debuterer 1655 med sit første digt, og han skal senere hen komme til at skrive en masse salmer og digte, som kommer til at præge tiden. Og så har vi ikke mindst periodens noget tragiske, men også meget vigtige historiske person. Corfitz Ulfeldts efterladte kone, Leonora Christine Ulfeldt, datter af Christian 4., skriver i Blåtårn under sit 22 år lange fængselsophold sit biografiske værk Jarmers Minde. Her deler hun sine tanker om dels den interne strid i den danske adel, men også striden mellem Danmark og Sverige. Og ikke mindst sætter hun ord på de sindbilleder, der nu lader sig udvikle hos en kvinde, der sidder så mange år under så jammerlige forhold. En anden vigtig person i perioden er Peder Syv, præst og sprogforsker. Han er blandt andet med til at udgive det absolut første værk om dansk grammatik, og det er i 1685. Han udbygger også 100-visebogen, og en ny udgave er Kæmpevisebogen fra 1695, som bliver meget, meget vidt udbredt og læst af mange danskere. Og slutligt så har vi Thomas Kingo, der i perioden med udgivelsesår 1699 rent faktisk redigerer forfatter den første danske fælles salmebog til det danske kirkesamfund. Den forordnede ny kirkesalmebog. Alle kirker skulle have den salmesamling stående, og alle skulle nu synge de samme salmer
og lytte til dansk prædiken i alle kirkerne rundt omkring i landet. Det var, hvad jeg havde på hjerte. Prøv at kigge nedenunder, hvis du har brug for at skrive note eller kopiere noget. Velkommen til. Hej.